Ja, så er jeg i gang med at upcycle igen. Rigtig mange af jer, de kender de her skabe, teaktræsskabe, som er kommet i overskud, fordi den har stået på en skænk med stor sandsynlighed. Og folk, de vil rigtig gerne have skænken, men synes, det bliver for massivt med overdelen også. Og derfor så er der rigtig mange af de her tilgængelige på alle mulige steder, og mange smider dem ud. Denne her har jeg købt i en Blå Kors butik for 165 kroner. Og den har sådan en smart lille lågefunktion, klaplåge her. Så man kunne have en bar, eller bare de ting, man ikke rigtig vil have stående. Dem kan man have hernede. Problemet er, at den er jo helt nede i bunden, denne her, så det er jo ikke særlig smart, hvis den bare skulle stå på gulvet. Og så er der to muligheder. Den ene vil være at lave det til et væghængt møbel. Den er meget smart, fordi den er kun et par 30 centimeter i dybden, så det vil passe godt ind i en lille lejlighed. Men for at gøre det, så skal jeg forstærke alle mulige steder. Den er jo ikke lavet til at hænge, denne her. Den er lavet til at stå på noget. Og for det her projekt har jeg valgt ikke at gå i gang med det, for det vil kræve forstærkninger, som sagt. Jeg har til gengæld fundet nogle ben her, som jeg tror vil passe rigtig godt til. Jeg kunne selvfølgelig sætte nogle træben på, men noget af det, som tiltaler mig ved de her ben, det er, at de har en rigtig, rigtig stor base. Og det vil sige, de vil kunne gå ind og understøtte. Man må forvente, at folk bruger sådan noget her til et barskab, eller nogle bøger, eller noget. Så der kan godt komme rigtig meget vægt på fødderne, og derfor så vil et par teaktræsfødder med bare en enkelt møtrik op, det ville simpelthen i mine øjne blive lidt for vakkelvognt, og jeg er ikke sikker på, at det her skab vil kunne holde til det. Men med de her ben, der kan der stort set læse en elefant ind i dit skab, og så har du det hævet over jorden, og du kan bruge denne her låge her meget, meget bedre. Ja, så kom de nye fødder på. Det ser jo vanvittigt bombastisk ud hernede fra. Men det jeg godt kan lide ved de her fødder, det er, at de har så bred en fod, og det vil sige, at de vil virkelig gå ind og støtte. Der er sådan lidt pletter og misfarvninger inde i skabet, og det skal vi jo væk. Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg tager noget ståluld. Helt almindelig ståluld. Og så giver jeg den en tur med det. Og efter jeg har givet den en behandling med stålulden, har det maling heroppe, kan I se, ikke? Så efter jeg har givet den en omgang med stålulden, så får den noget teakolie. Og så skulle den gerne stå skarpt og klar til at komme ind i og leve et nyt liv i et andet hjem. Og så det vil jeg gå i gang med nu. Ja, så er den ved at have fået noget teakolie, og det skal jo selvfølgelig lige trænge lidt ind. Nogle gange så giver den 2 gange. Det er lidt forskelligt alt efter, hvor meget træet det sådan ligesom suger. Ja, her er så det færdige resultat. Den er kommet ind. Den skal lige stå lidt, fordi olien er fugtig, inden man kan begynde at fylde den. Men fik gjort det her møbel til noget brugbart, som enhver lejlighed eller lille hus kan bruge til et eller andet. Der er en dejlig lille lukket afdeling her, hvor man kan komme til det, og den står rigtig flot nu. Det er et pænt møbel, og det er løftet fra gulvet, så man kan bruge denne her klaplåge her. Så det var et lille tip om, hvordan man kan få de her lidt uønskede overdele til skænke til faktisk at blive til et eller andet. Det praktiske ved denne her er jo, som det er nævnt før,
det her med, den er ikke særlig dyb. Og det vil sige, at den kan faktisk stå rigtig mange steder i mindre lejligheder og steder, hvor der bare normalt ikke er særlig meget plads. Så god fornøjelse med det derude, og lav en masse genbrug og en masse upcycling. Det har vores miljø godt af. Tak for denne gang.